Velkommen til Restaurant Oven Vande i Fredericia. Vi tilbyder à la carte, og om sommeren er vores dejlige terrasse et vidunderligt sted med udsigt over Lillebælt og broerne. Oven Vande er også stedet, hvor festen, du vil huske, skal holdes. Så skal I have bryllup, fødselsdag, firmafest eller reception, er Restaurant Oven Vande stedet, hvor glade gæster mødes. Vi har også lokaler til afholdelse af møder eller kurser, og vi bringer gerne mad ud af huset. Fisketorvet Oven Vande er Fredericias nye marked med frisk fisk og skaldyr, takeaway, sandwich og færdigretter. Alt sammen tilberedt af Restaurant Oven Vandes dygtige kokke. Velkommen